Og jeg er glad for, at der er kommet flere end leder Vejle, men også flere, der er tilmeldt sig. Fordi det her tror jeg godt kan vokse til noget, der bliver ret betydningsfuldt for bibliotekssektoren. Nemlig at vi får tegnet det der billede af, hvor er bibliotekerne på vej hen. Jeg har også været meget spændt på i dag, og det er jeg stadigvæk, fordi jeg ved ikke, hvad en tænketank er. Men det gør I. I fællesskab. Og det er det, vi skal finde ud af, fordi det her er møde 1 i tænketank for fremtidens biblioteker. Og jeg vil fortælle lidt om nogle af de tanker, vi har gjort os i Fyrebogen. Og det har også været nogle snakke, vi har haft, og hvad er det, vi skal gøre for at fortegne det her billede af fremtidens biblioteker. Og hvordan får vi så mange med som muligt. Folkebibliotekssektoren er overrepræsenteret i den her forsamling, som det er måske også et udtryk for, at I snakker meget sammen, fordi at mange af jer kender hinanden rigtig godt. Men vi prøver også at kigge på tværs af sektorer, så skolebiblioteker og fagforsknings- og uddannelsesbiblioteker også er med i den her tænketank. Fordi fremtidens biblioteker er en ramme for selve størrelse, og det kommer vi tilbage til. Men i dag der skal vi længere ind i biblioteket eller i tænketanken. Og mærke lidt efter, hvad er det for nogle tiltag, vi skal iværksætte. Og det er noget af det, jeg vil tale lidt om nu. Her den første halve time, så er der forskellige indlæg. Og der vil være efter frokost gruppearbejde, hvor I kommer til at beskrive, hvad forventer I af tænketanken, hvordan skal vi organisere den, hvad er det for nogle arbejdsgrupper, hvordan styrer vi. Og vi sidst på dagen finder sløjfen op, hvad det så er, vi gør, når vi går herfra.